Halløj, taler. Så er det fandme en ny dag, et nyt afsnit. Klokken den er lidt i 10, og jeg står og venter, fordi lige om et øjeblik, så kommer Stefan. Stefan Broksgaard, som har også en YouTube-kanal. Og ham skal jeg med ud. Han laver noget serie, hvor han er ude og se nogle forladte steder og sådan nogle ting, og det har jeg egentlig sagt ja til at tage med ud og, hvad hedder det... og filme lidt sammen med ham. Så jeg glæder mig til at se, hvad det er. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal. Jeg lader ham lidt styre showet. Stefan er en bekendt. Jeg har egentlig kendt ham i mange år. Sådan forskellige vennegrupper og vennekredse og sådan nogle ting. Men vi har altid sådan lige været i hinandens, hvad skal man sige, omgangskreds. Men vi har aldrig, jeg tror sgu aldrig, vi har været altså hængt ud sammen sådan... på tomandshånd, så jeg glæder mig. Jeg glæder mig. Han har lavet en masse fede cross-videoer og sådan nogle ting. Han er pisse sej, og I skal virkelig tage ud og, eller tage ind og kigge hans YouTube-video. Jeg jabber lidt i det, fordi jeg har faktisk lidt travlt, så jeg tror lige at pakke min taske, og så skal vi afsted. Om jeg har været lidt for super optimistisk og taget kun t-shirt på. Men ja, det er sådan, det bliver nu. Det bliver ikke anderledes. Så må vi bare lige se. Han sagde, at han vil være her nu. Broksgaard, jeg hader at vente. Det er derfor, jeg altid kører selv. Vi kommer lige til at stå og stene over ting her. Selvfølgelig har min gamle far ikke bare en almindelig lille havefræser til hans lille kartoffelbed her. Selvfølgelig har han sådan en motherfucker, kæmpe stor, jeg skal give dig skager, fræser. For helvede, gamle. Hvad så, kaptajn? Er vi klar? Altid. Hold kæft, en ordentlig øs, du har. Jeg ser, om jeg kommer ud og sele og sele tøj og... Ja. Nej, og det der, det ser da også... Altså, nej, han bor der da godt nok. Ja. Jeg regnede bare med, at jeg gik derned, og så begyndte jeg at lave mine klip dernede. Ja. Lige lurer, om der er noget at lave, før jeg begynder at lave noget. Ja. Det er en god idé. Men prøv lige at forklare mig lige, hvad det, vi skal. Nu. Hvad vi skal nu? Ja, hvad skal vi nu? Jamen altså, jeg har fundet et forladt hus. Jeg har fået, der en, der har sagt, der måske ligger et forladt hus hernede. Okay. Og det skal vi lige ned og se, om det er forladt. Så teknisk set, så det vi gør, det er, at vi trespasser. Hedder det? Vi går ind på... Nu er vi ude og gå en tur i skoven, som man siger. Virkelig ulækkert. Hvad er dit første indtryk af sådan et sted her, Christian? Det er rodet. Ja, men er ikke spændende på en måde? Det er kaos. Nej, jo. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke på den skæbne. Nej, det kan jeg heller ikke. Altså, det der, prøv at tænke på, det kan have været drømmestedet, det her. Ja, det ligger faktisk meget galt. Men så gik det bare galt. Men det ser da ikke sådan ud til at være sådan helt hervet, eller hvad? Jo, det er selvfølgelig smadret alle vinduer herinde. Thank you.
Nå. Så havde vi sgu lige vores et styrt. Det er godt nok mange lang tid siden, jeg har prøvet at have det. Så betyder det, at jeg skal ind i det lort her. Pis. Okay, det var heldigt. Den lagde sig lige på... den har lige lagt sig på... hvad hedder det? Sådan. Så er det slukket. Jeg tror, vi overlevede faktisk. Nej, det lå bare sådan alt muligt. Men det koster lige nogle propeller. Nå. Sådan det. Jeg har faktisk ikke engang taget nogle nye med. Nå, jamen så må vi hjem. Jeg har ikke taget... Selvfølgelig ikke taget ekstra propeller med i dag. Så det bliver det for dronen i dag. Så må vi pakke den sammen. Men ja, jeg kan sgu egentlig, meget godt lide... Det her med forladte steder og sådan nogle ting, men jeg er så også sådan lidt... Ja, jeg kan ikke få den tanke ud af hovedet, at det er måske nogle strømme, der bræst her. Så det er sådan lidt... Men jeg synes, det er fedt, han laver det. Det er nogle fede serier, eller nogle fede videoer, han får lavet, Broksgaard. Så i kanal-linket, det er hernede nede i bunden. Så er vi fandme snart hjemme. Ja. Det har været en skide god tur, Stefan. Ja. Det var hyggeligt. Det har været mega hyggeligt. Hvad hedder det? Jeg håber du gerne vil have mig med en anden gang. Det, jeg planlægger lige en tur, og så finder vi en masse steder. Du er pisse god til det der planlægning der. Det synes jeg altså. Men nu vil jeg hjem og have min droneskiftet propeller på den, og se om den kan... Lave service der. Om den overhovedet kan flyve igen. Ja. Også godt være, at jeg skulle op for en lille våd klud på den, og lige vaske den lidt og så. Ja. Ja, det var sgu da. Men jeg finder lige nogle flere steder, så laver vi en helårstur. Det er fandme en god idé. Hvis du har lyst. Det har jeg. Og så starter vi med frokost på mandag. Vi skal et andet sted. Vi skal ikke have mandag igen. Det er jo sgu super. Men det kan være, vi finder et sted undervejs. Undervejs, ja. Jeg troede, du sagde med noget majs. Jeg skal sgu ikke med majs. Den er fandme fin. Jeg snupper lige min taske her. Klasse. Yes. Jeg napper lige den. Upti. Perfekt. Jamen Vi ses. Vi ses. Kan du have det godt? Ja. Og kør forsigtigt og pas på, der kan være glat og hvad nu man ellers siger. Jeg er sgu faktisk lidt spændt på det her, fordi der er godt nok ikke meget tolerance i dem der, altså de går nok tæt på, men vi prøver.